Nordsjælland ligger et lille slot, hvor der bor en eventyrlig, usædvanlig familie. Manden i huset, Michael Monet, 48 år, iværksætter, operasanger og dyrenes ven nummer 1. Maria Donna Rudi Dahl, 37 år, manuskriptforfatter, sangerinde og dedikeret hustru. Utroskab, det har vi prøvet. Michaels datter, Camilla Sofie Dalsgaard, på 21 sommer, dansende jetsetter. Jeg går foran køen, gratis ind med vennerne og får en flaske sprut, så jeg vil helst ikke bytte med nogen andre. Tak. Jeg kan blive flov over min far nogle gange. Ja. Jeg er fuldstændig ligeglad med janteloven. Vi tror alle dem, der kører det, er vi totalt celebrities. Jo mere, jo bedre. Giv den fuld gas, og det er nok også derfor, jeg er i showbusiness. Jeg elsker at få undervisning af Michael i stemmetræning, og hvordan jeg kan gøre ting bedre. Han er ubestridt en af de dygtigste herhjemme i Danmark. Kan du følge mig? Ja, men selvfølgelig er det også irriterende, at man skal stå og høre på. Det lyder helt forkert. Jeg kan ikke spille det. Jeg kan bare forklare mig, og jeg er bare helt Oh yeah. Så vil jeg gerne have, at vi siger og så ser vi så. Vi er ude hver evig eneste nat og gør rent og rydde op efter andre mennesker. Der er ikke andre, der kan holde ham ud. Derfor har jeg fået oplevet. Enten så kan du lide mig, eller så kan du ikke lide mig. Og sådan er det bare.